Og tør vi. En tilfældig kantine på en dansk industriarbejdsplads. Kraft, det er meget på en pause. Hvor fanden går Jesper? Jeg ved ikke, hvor Jesper er hen. Og jeg har lavet kaffe til mig. Der er kaffe til dig. Ja, går du drysser, eller hvad? Ja, lidt. Nej, det er jo ikke noget. Så er vi Jesper. Det er meget normalt. Ja. Så er der, der giver kage, der, Michael? Det kan vi så godt sige. Ja, den er okay, vi kan det gratis. Det er Ja, gratis. det er fundet noget af det der. Det er lige for dig. Ja, det er lige noget for mig, ja. Smager sgu godt. Ja, det må man sgu sige. Det er ikke så ringet. Den er fint. Hvad så? Ja. Har en god weekend. Jo, det er gået udmærket. Det er gået udmærket. Super, super. Hvad gør vi med fødselsdagsgave til Hans? Og for helvede, er det også nu. Skal vi jo også sammen ind til. Vi giver vel bare en 50'er, som vi plejer, eller? Det er godt. Det er fint. Det plejer at være dig, der står for. Ja, men jeg skal nok... Det er fint med mig. Nu har jeg jo sagt. Ja. En 50'er var det jo det om. Ja, 50. Så skulle de så få med sådan. Ja. Vi er bare også godt. Jo, men Janne og jeg skal betale 75 hver så. Hvorfor det? Ja, fordi Viggo, han plejer jo at betale op. Gør vi Hvad det? mener du? Vi betaler det for, han er med, og han er med i det faglige Det er hus. ikke for ham. Det betaler jeg dig selv for. Ja, det faglige hus. Ja. Men I betaler for hans overenskomst. Så jeg vil også lige der, man skal betale for en fødselsdagsgave for ham. Nej, fanden nej da. Hvorfor? Hvorfor skulle det være det? Altså, hver eneste Det er dag. sgu da hans problemer, om han vil være med i det faglige hus. Ej, jeg synes, at det er en fælles sag for os alle sammen. Nej. Nå, I har valgt mig som tillidsmand til at repræsentere jer, og så stå på overenskomsten. Ja. Og Viggo, han står udenfor, han har valgt at være med i det faglige hus. Og hver eneste dag, der går I og betaler for ham. Og så vil I ikke betale hans gave også. Vil du ikke prøve lige at forklare, hvad du mener, når du siger, at vi betaler for ham? Jamen det er jo sådan, at I er jo med i en rigtig fagforening, som vi kalder dem. Ja, det skal Er du vi med være. til? Ja, det er fagligt hus, ikke også en rigtig fagforening? Ikke i min verden. Nå. Det faglige hus, det er faktisk en forretning. Okay. Det er rigtigt, at de kalder sig en fagforening, Ja. men det er en forretning. Det er noget med det her at gøre, alt det der. Det er noget med overenskomsten, om du er OK. Ja. Og vi er alle sammen, da Det er benzin, er det ikke? Nej, det er det ikke. Det er en overenskomst. Ah, okay. Og nu er det jo sådan, at Jesper og Jan og mig selv blandt andet, Jamen, vi går ikke OK. Viggo er OK jo, fordi vi har en områdeoverenskomst. Det vil sige sig, at alle, der sidder her i kantinen, de er jo dækket af overenskomsten. Men Viggo har bare valgt at sige, at han vil ikke betale for den, og det gør I. Ja, det vil vi eller sgu det ikke. gør vi. Det vil vi sgu ikke. I vil ikke betale for Viggo. Nej. Så må skal, sgu vi jo betale have, for så sig skal selv. vi jo have en snak med Viggo om, hvorfor det er, Viggo han ikke vil du gerne betale til overenskomsten, Viggo. Ja, det går da fint, som det gør. Jeg får da min løn hver dag, ligesom I gør. Mm. Og jeg sparer de der omkring 5.000 om året. Det giver en rejse med til Tyrkiet hver år. Ja. Og det er da hammer godt. Vil det sige, nu ser jeg lige kigger i den her, at vores overenskomster, de giver os lønninger, eller ret til at forhandle vores løn. Viggo, han får det. Ja, han får Ellers også ferie. Ja. Der er noget, der her barsel. Ja. Nu kan Viggo nok ikke få børn, Og det, er jo så, det vil jeg så ikke komme i betragtning. men du har stadigvæk mulighed for et barsel. Ja. Pension. Får du også bare det? Nej, jeg vil ikke i noget af det. Jeg er slet ikke gammel nok til endnu. Nej, det nærmer sig. Ja, ja. Men så får jeg den da også. Ferie. Ferie, uddannelse. Ja, Det får du også. det er der. Men han får alt det samme som os. Jeg får da akkurat det samme, som I gør. I betaler for. Har han også ret til IQ? Det har han også. Der er faktisk ingen, altså, han har lov til det. Så længe, at vi andre, vi synes, det er OK, vi betaler for ham. Nu kan vi så ikke vælge bare at betale for det samme, som Viggo han betaler for. Jo. Jo, så melder vi os ud alle sammen. Ja. Ved I så, hvad der sker? Ved I, hvad mindste løn i Danmark er? Så får Er vi det noget, ret der til kan ingenting. mindste løn? Ved I, hvad mindste løn i Danmark er? Den er nok højere end Tyskland. Det kan jeg godt fortælle jer. Mindste løn, den hedder 0 kroner i Danmark. Ej, det er 104 kroner, ikke? Nej. Det står i overenskomsten, gør det ikke? Jo, men vi går jo ingen overenskomst. Hvis vi alle sammen melder os ud, så har vi jo ingen overenskomst mere. Så vi skal være enige om. Men det er noget godt galt med. Ja, det er rigtigt. Ja. Nu skal vi også bare spise af, fordi vi vil gerne betale for det, Viggo. Ja. Fordi vi vil gerne have overenskomsten. Ja. Ja. Men I skal jo bare vide, at hvis vi alle sammen vil melde os ud, så kommer vi til at arbejde uden det, der hedder en overenskomst. Og det vil sige, at så vil vi komme i fri konkurrence med alle polakkerne og tyskerne og alle mulige andre. Dem skal vi fandme ikke have flere af. Nej, for helvede, mand. Så hvis I gerne vil arbejde uden overenskomst, altså det vil sige, at hvis I ikke Så er det har brug- fandme rigeligt, vi har Viggo. Ja, det er nemlig det jo. Så hvis I ikke har brug for at få 6 ugers ferie om året,
Hvis I ikke har brug for at få efteruddannelse i de nye maskiner, vi skal have herude, hvis I ikke har brug for at få barsel, hvis I ikke har brug for pension og nogle af alle de andre goder, så skal vi alle sammen melde os ud. Men hvis vi gerne i fællesskab her i fabrikken vil blive ved med at have nogle gode arbejde og arbejdsvilkår og lønforhold, så bliver vi nødt til at stå sammen. Også Viggo. Så skal vi have Viggo med, jo. Ja, vi skal nemlig have Viggo med. Viggo, du skal jo med. Ja, derfor har jeg jo ikke råd til den der rejse sydpå. Det er vi jo heller ikke. Du har ikke råd til at lade være. Du har ikke råd til at lade være, det er det, der er i det. Er det derfor, de siger, at de i Tyskland er faldet så meget, og det ja, jeg ved sgu ikke så meget om det i Tyskland. De siger bare så meget om, at der sker en masse nede i Tyskland. Working poor, arbejde fattigt, ja. Der er så overenskomst. Der er så mange dernede. Der er mange Viggoer i Tyskland, der har meldt sig ud. Så har de ingen overenskomst mere. Derfor arbejder de til under 5 euro i timen. Så hvis det er Viggos model, vi skal følge, så skal vi regne med at komme ned og arbejde på under 5 euro i timen. Og det synes jeg, der vil være synd. Men det er selvfølgelig op til alle os. Og jeg synes også, at Viggo han skal overveje det. Fordi den ferie, du får hver år til Tyrkiet, det går ud over, at dine børn ikke kan få uddannelse, og dine børnebørn ikke kan komme til at få en levestandard og en social sikkerhedsnet, som vi har i dag. Så jeg synes, Viggo han skal overveje det, og så om vi ikke alle sammen skal smide en 50'er til den fødselsdag. Og så tager Viggo, han tager den folder med hjem, og så snakker vi videre om det i morgen, for jeg tror, at Viggo han gerne vil være med, når det kommer til det. Jeg vil i hvert fald gerne være med til den gave, der. Det er helt sikkert. Hvis du er med til gaven, så er du også med til det andet. Selvfølgelig skal du lige have lov at tænke lidt over. Jeg synes, du skal overveje, hvad der egentlig kommer. Ja, det vil jeg også. Selvfølgelig skal du være med i sammenholdet. Ja. Ja, jeg vidste Vi bliver nødt til at stå sammen på den måde, jo. Ja. Altså, hvis jeg er den eneste her i firmaet, der ikke er organiseret, så... Det er du faktisk. Men det er jo ikke fordi, at du skal føle et pres, Viggo. Men du skal jo hellere se lyset i fællesskabet. Jeg kunne godt spare den 50'er, hvis jeg lader være, hvis sådan i januar. Du kunne selvfølgelig... Ja, det kunne du sagtens gøre. Men hvis vi nu alle sammen sparede 50'eren, og så gik 100 kroner ned i løn i stedet for, hvad så? Det var jo ikke rart. Det er jo ikke en god forretning i længden. Vi har jo nogle gode goder her. Vi har jo nogle gode goder her. Et eller andet sted, så vil jeg sgu da også få skidt. Kage for tillidsmanden. Og... Ja. Michael, så må du hellere tage en overflytningsblanket med i morgen. Ja, så får vi dig med en over. Så får vi det på det rene det hele. Og ved du hvad, så vil jeg sgu godt give den næste kage også. Nej, jeg har rigeligt. Nå, du har rigeligt. Ja, jeg har rigeligt. Ved du hvad, Viggo, så skal du have en klistermærke. Skal jeg have en klistermærke? Ja, så skal du være en af... Nu du også være OK. Nu er du en af de rigtige, ja. Nå, okay. Ja. Det er bare i orden. Så må vi hellere ned og arbejde igen. Ja, så. Hej. Går du ud til bolden igen. Så skal jeg nok få købt gave. Ja. Eller også har han glemt at starte kameraet. Ja.